Lys er jo noget, vi har rigtig meget af i vores campingvogne, og der er stor udvikling inden for lys og energi i dag. Og det er noget, I hos Etomer arbejder meget med. Det gør vi. Vi prøver hele tiden at lave nyt, men også at forbedre os hele tiden. En campingvogn bruger i dag mellem 17 og 22 ampere i strøm bare på lyset, når vi kører med halogen. Hvis vi skifter over til LED-lys, så kan vi reducere lyset eller strømforbruget med mere end 10 gange. Samtidig så kører levetiden op, da LED har levetid på minimum 30.000 timer, og en halogenlampe kun har en levetid på omkring 2.000 timer, jamen så er der altså en væsentlig både strømbesparing, men også penge. Som sagt, så udvikler jeg jo meget på jeres produkter, og I har selvfølgelig også nogle nyheder med i år, og vi står ved en af dem her. Den ser jo ikke ud af noget særligt. Nej, småt og godt. Vi har kørt nogle år på vores lyskæder, men vi mener også, at der er et marked for en radiostyret on-off afbryder, men samtidig også en lysdæmper. Den er kodet, sådan hver lysdæmper passer til hver remote kontrol. Den kan bruges både på halogenlys, på LED-slanger og på almindelige lysslanger. Den kan trække op til 8 ampere eller 96 watt på 12 volt. Hvis vi tager med LED-lys, som den her strip, der hænger her, den har 300 lysdioder og er 5 meter lang, så kan den her køre 35 meter slange. Og det er jo en del, må man sige. Det skulle være rigeligt lys i hvert fald. Så det bliver en festlig campingvogn. Ja, det gør det. Godt, det ikke blinker samtidig. Ja. Men det er jo ikke det eneste, I har. I arbejder jo ikke kun inden for strøm. I har jo også nogle andre ting her om bagved. Ja. Vi lancerer her i 2011 2 nye tv-beslag. Ideen ved tv-beslagene er det, vi kalder bracket 2, som er det her. Vi kan køre det op og ned, men samtidig ved at fjerne toppladen, så kan vi køre beslaget helt ud. Det vil sige, under transport, så skal vi ikke skrue væserbeslaget af tv'et. Vi kører bare beslaget ud og lægger vores tv på sengen, så ikke det brækker under transporten. Bracket 2 er en skinne. Bracket 1 er et mindre beslag, hvor man skubber pælen ind og kører hele beslaget af. Men princippet er det samme? Princippet er nøjagtigt det samme, men altså 2 forskellige. Dem, der ikke har brug for at regulere tv'et op og ned, de tager bracket 1. Dem, der har brug for en regulering, tager bracket 2. Hvorfor skal man tage fjernsynet af, når man kører? De tv-beslag, der normalt bliver solgt, er beregnet til, at du spænder op i din lejlighed eller dit hjem. I en bil ryster det. Og de bespænding, der sidder bag på tv'et, fladskærms-tv'et, er ikke beregnet til de store rystelser. Og det vil sige, at når du kører med dit fjernsyn, så kan du risikere, at det revner op bagi. Derfor, de fleste anbefaler, tag tv'et af, mens du kører. Og det vil sige, har du et standardbeslag, som du har hjemme i huset, så skal du skrue de 4 væserskruer ud og afmontere det helt. Derfor er det noget nemmere at gøre sådan her. Det her det er jo også en nyhed i år. Duoheat. Ja, vi har arbejdet på tanken i 2 år, fordi vi vil gerne have varmeovnene væk fra gulvet i forteltet. Jeg mener, at det er for farligt. Vi har børn, vi har hunde, vi har katte, vi har svagtseende gående rundt. Og det er da rigtigt nok, at en varmeovn i dag har det, der hedder en tilkontakt. Det vil sige, at hvis den vælter, så slukker den selv for strømmen. Men den er jo stadigvæk varm, selvom den er slukket for strømmen. Så jeg vil gerne flytte varmeovnen op. Og derfor havde vi en idé med, at vi ville have en varmeovn med remote control op og hænge. Og duoheaten er beregnet til, at den passer ind i et Isabella-beslag, så den kan hænge op af campingvognen. Men ikke nok med det, så har vi også frisk luft på den.
Ja, det kan jeg godt tydeligt mærke, ja. Og vi har det, vi kalder oscillerende drift. Så når vi starter den oscillerende drift, så begynder lamellerne her at køre frem og tilbage, så den vifter luften. Der kommer noget cirkulation simpelthen i luften. Ja, og det gør den både med varme og med kølig luft. Så det er også din ventilator. Det er ikke bare din varmeovn, men også din ventilator. Udover det har den indbygget en timer, som for hver klik, der lægger den 30 minutter til. Okay. Så den kan køre fra en halv time til 3,5 time, og så slukker den selv. Hvad med vægten på den? Hvor meget vejer den? Det spørger vi campister jo altid om. Den vejer kun 3,5 kilo. Det er jo ikke meget. Og det er jo også en af grundene til, at vi kan tillade os at hænge den op i forteltbeslaget. Den anden ting, det er, at den har nogle små mekaniske mål. Så det er ikke udelukkende forteltet, vi kan bruge den i. Om vinteren, der kan vi tage den ind, og der passer den over døren i en campingvogn. Vi har en døråbning på 60 cm, og den er under 60 i bredden, og den er 23 i højden, og det vil sige, at den passer lige op over døren. Så der kan man også sætte den ind. Selvfølgelig er det en 230 volt, det er ikke en 12 volt. Men I gør jer som sagt rigtig meget lys, og der har I en stor nyhed også. Vi kommer med en ny lampe, en ny bordlampe, som ikke er designet af PH, men det er en lampe, hvor vi har 3 batterier siden i. Ganske almindelige D-cell-batterier. Og vi har valgt ikke at bruge en akkumulator, fordi D-cell-batterier kan vi købe over det hele. Hvis folk ønsker at bruge genopladelige batterier, fint, så kan de købe D-cell i genopladelige og selv lade dem op. Vi vil gerne have det sådan, så folk er fleksible. Vi kan sætte den på fast lys, eller vi kan sætte den på det, vi kalder remote. Okay. Og remote, så tænder vi den. Ja. Ja, og så var der en lille ting her, der også dæmper i, kan jeg se. Og når du holder hånden på, så dæmper den. Så det er rene magisk lys. Og så er den jo pæn, selvom det ikke er PH, der har designet den. Ja, det synes jeg også. Den vil komme i hvid. Vi vil ikke køre den i en hel serie. Og i hvid kommer den til at se sådan her ud. Ej, den bliver jo fin. Den bliver jo pæn. Du nævnte tidligere noget med forbruget af strøm i en campingvogn, men det er jo rent faktisk noget, man kan gøre noget ved. Du har sådan en fin demovæg her. Ja, vi har lavet den her for at vise folk, hvad er forskellen på det normale halogenlys, som der typisk sidder i en campingvogn, og hvor kan vi spare strøm. Vi har kørt en del med grøn energi, og specielt hvis man går på solceller, så skal man altså gå også ned i LED. Der er typisk en faktor 10 at spare i strøm. Men du kan jo vise mig det her faktisk. Skal vi tage den kraftige her? Du kan tage en 20 watter, og så vil du se, at den ligger på 1,6 ampere i strøm. Og det er jo faktisk en del, må man sige. Du har nogle stykker af dem rundt omkring. Så skal vi til at have nogle store batterier i. Ja. Men vi har en LED her tilsvarende. Ja. Og der er det dårligt nok, at man kan se nålen ændre. Nej, det er jo det. Og det er, fordi den bruger kun 100 milliampere. Nej, det er jo ikke meget. Eller 0,1 ampere kontra 1,6 ampere. Jeg synes, det har været rigtig, rigtig spændende at høre om jeres produkter. Det er jeg glad for. Og jeg er da i hvert fald blevet oplyst, kan man sige. Jeg har lært noget nyt. Ja, vi er blevet oplyst.